Ny kridtsnor ude nu. Fås i forpakning med kridt, men også uden kridt. Selve kridtsnoren har nogle super lækre funktioner, som jeg personligt er mega glad for. Hvis vi lige starter med at tage den ud nu her. Er det nemt at fylde kridt på? Yes. Drej den, og så fyld på. Dejligt stort rum heroppe i toppen. Nemt at fylde på. Har vi så et sted, hvor vi kan få låst selve krogen fast på? Ja, det har vi. Oppe i toppen her, der sidder der simpelthen et sted, hvor vi ligesom kan låse den fast. Så det vil sige, at nu er det slut med at begynde at lege fiskesnøre, når man skal begynde at tage sin kridtsnor op, så man ikke får alt det andet værktøj med op fra værktøjskassen. Så er det således, at når det er, jeg så skal have min snor ud her, og så skal begynde at køre ud. Tryk på den gule knap, så kan vi trække alt det snor ud, vi har behov for. 6 engearing på den her. Nemt og enkelt at få selve snoren ind. Men den funktion, jeg er mest glad for at præsentere for jer nu her, det er den låseknap, der sidder nu her. Når det er, at man skal begynde at slå sin kridtstreg, jamen så har det gerne været således, at man skulle holde med fingrene på selve snoren for at kunne stramme den ud. Der er en løsning på det. Jeg går ind og trykker på knappen her, så låser jeg simpelthen min snor fast, og så går den ingen steder. Det vil sige, at det er slut med at komme hjem med blå eller røde fingre, når det er, man har arbejdet med kridtsnor. Så, ny kridtsnor. Ude nu, med eller uden kridt.